Velkommen til Dagmar Hårgaard. Du overvejer måske en varmepumpe. Jeg vil lige give dig et par minutters hurtig lektion omkring varmepumper. Groft fortalt har vi 3 forskellige kategorier. Det handler altid lidt om det samme. Det er, at man har et maskineri, hvor vi putter noget strøm ind i den ene ende, og der kommer noget varme eller køling ud i den anden ende. Og det mest fantastiske er, at der kommer mere energi ud, end den strøm, vi putter ind. Og det gør vi selvfølgelig fordi, eller ikke det er selvfølgelig, men det gør vi fordi, vi enten tager noget energi fra den omkringliggende luft, vi har udenfor, eller hvis det er jordvarme fra jorden af. Men grundlæggende så er det lidt samme teknologi. Så er der sådan 3 forskellige produkttyper, når jeg snakker varmepumper. Den ene det er det, man kalder luft-til-luft varmepumper. Så har vi noget, der hedder luft-til-vand varmepumper, og så har vi det sidste, der hedder jordvarmepumper. Jeg tager med en rækkefølge, og prismæssigt der stiger det faktisk på lineært, eller den stiger også. Jordvarme er det dyreste, og luft-luft varmepumpen er den billigste. Vi starter med luft-luft varmepumpen. Det er en varmepumpe, hvor man har en udedel, hvor vi tager energien ud af og afleverer luften indvendigt i huset som indblæst luft, altså varm luft med en vægtkassette på. Du kan gå ind under luft-luft varmepumper og læse mere om det. Rigtig fin løsning, specielt til et sommerhus eller som suppleringsvarme, eller det kan også vi laver rigtig mange steder, hvor man har brug for lidt køling om sommeren, måske i en første sal, eller nye huse, hvor der er et rigtig stort solindfald på, hvor det er vanskeligt at få temperaturen til at være behagelig om sommeren, så er det rigtig rart at få noget aktiv køling på. Der passer luft-luft varmepumper rigtig fint, for det kan give en masse køling lynhurtigt, og så kan man slukke for dem igen. Næste kategori, det er det, der hedder luft-til-vand varmepumper. Jamen der har man en uddel, det kan være, her har vi noget fra Bosch på en brochure her, altså en uddel, der står udenfor, tager energien ud af luften, afleverer den her energi, man har taget som vandtemperatur til huset, hvor man får varme i radiatoren eller gulvvarmen, og man får varme til det varme vand også. Og sidste kategori, der har vi en stående bagved her, det er en jordvarmepumpe. Der har vi jorden, der har vi gravet slanger ned, typisk sted mellem 300 kvadratmeter til 800 kvadratmeter for langt de fleste huse. Haveareal skal være til rådighed, eller en mark, eller hvad det nu er. Det er tit landejendomme, vi laver det i. Super fin løsning. Helt klart den billigste løsning i drift. Desværre også den dyreste at etablere, men nok også den, der holder længst tid. Forstået på den måde, vi har alle de vitale dele, de sidder typisk indenfor i huset, monteret indenfor et fyrerum, i et bryggers, hvad det nu måtte være, men godt beskyttet for vejrlig. Så der har vi virkelig en løsning, der kan holde i rigtig, rigtig mange år. Der er mange af de løsninger, vi har lavet, som fra 80'erne af, de kører jo stadigvæk. Så der får man en robust løsning. Så vi har luft-luft. En billig-løsning, rigtig fint som supplementsvarme, hvis man har et rum i huset, der mangler noget varme, eller specielt også som køling er den super fin til, eller et sommerhus, rigtig smart til. Så har vi luft til vand, jamen den er jo sådan set direkte erstatning af et oliefyr, man skal have ud, en gaskedel, man skal have ud, det kan også være noget fastbrændt, som man ikke vil have længere. Der sætter man en uddel op, vi skal få en placering til, og en inddel, og så passer det i sig selv og kører fortrinligt i mange år. Og så den sidste kategori, det er jordvarme, hvor det så kræver noget mere areal udenfor, men så har man det gengæld ikke en uddel, og så har vi helt sikkert også en længere forventet levetid på produktet. Men gå ind under hver kategori, og så kan jeg fortælle lidt mere derinde. Tak for det.